Hej og velkommen til Fra streg til kunst. Jeg hedder Malene, og jeg er rigtig glad for, at du vil kigge med på den her kanal. I dag der vil jeg fortælle lidt om, hvad kunst og det at være kreativ har gjort for mig. Og så skal vi snakke lidt om produkter. Skal jeg lige samle op. Så fik jeg samlet op. Men vi skal kigge lidt på udstyr. Og ja, så håber jeg, at du vil følge med. Og hvis du synes, at det her indhold, når vi er færdige, er nice, og du gerne vil bruge tid med mig, så synes jeg, at du skal like og abonnere. Nu vil jeg gerne fortælle, hvad kunst har gjort for mig. Jeg har altid elsket at tegne og male, lige fra jeg var barn. Som barn, der levede jeg et meget hårdt liv. Begge mine forældre var alkoholikere. Det gjorde, at jeg tit blev sat ud i traumatiske oplevelser. Og de her oplevelser, dem sagde min mor, at det måtte jeg ikke sige til nogen. Og så kom jeg hjem med jer. Jeg boede i pleje. Jeg blev tvangsfjernet og kom hjem på weekend. Og inden jeg kom til pleje, der fik jeg også at vide, at jeg ikke måtte sige det til nogen. Fordi så ville jeg blive fjernet. Og det er det værste, du kan sige til et barn. Men de her oplevelser, dem skulle jeg have ud af mit system. Så jeg tegnede det. Og når jeg så havde tegnet den her oplevelse, eller de her oplevelser, så rev jeg papiret i stykker, så ingen kunne se det. Det var sådan, jeg bearbejdede mine oplevelser. Jeg har PTSD i dag, så det er ikke den gyldne vej til ikke at opleve påvirket. Men jeg er sikker på, at det har hjulpet noget at få de her oplevelser ned på papir og ud af mit system. Så ja, tegne har jeg brugt altid, og male. Og i et par år, der har jeg været væk fra det, og så kommer jeg lidt tilbage, og så kan det komme væk igen, men det vender altid tilbage. For jeg elsker at fordybe mig. Det er et lille univers, hvor jeg kan skabe fantasi ned på papir. Ja, det er befriende og ja, medicin for sjælen. Så tegne og male har altid været en del af mig. I dag lever jeg så et meget roligt og en lille smule kedeligt liv, hvis du spørger nogen. Men tegne er altså stadig en del af mig. Og i 2025 har jeg sat mig for, at jeg skal kunne tegne en kat helt perfekt. Så det er spændende, om vi når der. Ja, det var lidt historie om mig. I øvrigt er jeg 35 år og har 6 katte. Jeg bor pt. I en lejlighed med min mand. Vi er lige flyttet fra Sjælland til Jylland. Det betyder også, at alt mit kreative skal foregå her i stuen. Ved min spisebord. Og det betyder, at det er lidt besværligt nogle gange. Men vi får det til at fungere. Og ja,
skal vi hoppe ind i og se nogle af de ting, jeg har. Vi starter med akvarel. Her har vi metalliske farver, en masse fantastiske farver her, og farver her. Det er sådan lidt det, jeg har i akvarel. Så har vi akryl. Der har også et hav af farver. Nu har jeg bare lige taget de her to. Men akrylmaling, det skal man nærmest have, ikke? Så har vi noget helt nyt her. Og det er Color of the Number. Altså hvor du maler efter tal. Og dem har jeg efterhånden også en del af. Og der maler du altså på lærred. Så ja. Og hvis man så er en rigtig kunstner, så har man selvfølgelig også et kunstnersæt. Så det har jeg selvfølgelig også. Masse dejlige blyanter, kul og hvad ved jeg. Og ja, et penalhus med lidt ekstra. Og så er det mine pensler. Alle de her pensler, det er mine pensler. Jeg har nemlig også nogle, der er min kattes. Og det lyder lidt mærkeligt, men det fortæller jeg senere. Jeg har selv syet den her, som man så lige kan gøre sådan her. Så man kan gøre det med en hånd. Bum. Og så kan man lige binde, og så har man altså sine pensler godt beskyttet. Så den har jeg selv lavet, og er rigtig glad for den. Og til sidst, papir. Materialer, det er vigtigt. Det har jeg også et hav af. Det var simpelthen noget af alt det, jeg har. Jeg har også tusser. Jeg har skæremaskiner. Og jeg har så meget. Men noget af det er pakket væk. Simpelthen fordi jeg ikke har plads her. Men med tiden, så får jeg det frem, når vi kommer over i mit hus. Og så skal vi selvfølgelig også lege med de ting. Lige nu, der er det maling og tegning. Og måske lidt syning en gang imellem. Og hvad jeg ellers finder på. Ja. Og hvad skal der så ske på den her kanal? Jo. Jeg vil lave videoer med for eksempel hvordan man tegner, hvordan man maler, og så skal vi lave live sessions, hvor vi bare sidder og hygger, for eksempel med at male. Ja. Og så kommer der en måneds opgave. Hver måned sætter jeg mig en ny opgave, som jeg skal have løst. Så det er lidt det, jeg tænker med den her kanal. Og ellers er det jo bare hygge. Der er ikke noget så hyggeligt som at sidde og være kreativ. Og hvorfor ikke gøre det sammen? Så ja, det er egentlig min plan. Og så håber jeg, at I kan lide det. Og når jeg lovede at fortælle, hvorfor jeg køber pensler til mig selv og til min kat. Jeg har en kat, der hedder Yxi. Og Yxi, der tror jeg, der er gemt en lille kunstner i ham. I hvert fald, så har jeg ikke kunne have mine pensler i fred. Han stjæler dem. Så jeg har købt nogle rigtig dårlige pensler, som er til ham. Så han gerne må stjæle dem. Så det er altså derfor, jeg har gode pensler og dårlige pensler. Det er for, at han kan stjæle dem.
for han tager dem med ud i volieren. Så bliver de ødelagt. Så ja. Jeg ved ikke hvorfor der lige er pensler. Men måske er der en kunstner gemt hjemme. Hvem ved? Ja. Nu synes jeg har snakket rigtig meget. Og der er vel bare at sige, hvis du synes det her det lyder spændende, så husk at give det et like og abonnere, så du får at vide, hvornår jeg lægger en ny video op. Det er helt gratis og uforpligtende. Og ja, så håber jeg, at vi ses igen til et spændende lille hyggeprojekt.